Hej, kan du give mig et godt råd? Ja, selvfølgelig. Hvordan kan jeg hjælpe dig? Kan du fortælle mig mere om denne plante? Den plante, du ser her, er en thuja. Thujaen, eller livstræet, er et nåletræ. Den er meget traditionel i farven, og det gælder også dens vækstform. Derfor kan man finde den over hele Europa. Planten tåler meget hårde vintre. Den kan plantes i temperaturer helt ned til minus 25 grader uden problemer. Der er ofte fugle i thujaen, og derfor er den også en yndet plante i din have. Man kan ofte finde solsorte, mejser og andre fuglearter i thujaen. Planten vokser så meget bred. Den kan blive 6 meter høj og 4 meter bred. Men hvis du beskærer den godt, kan du plante den i en hvilken som helst bredde i din have. Thujaen har også en meget behagelig duft. Planten kan plantes i alle typer jord, i muldjord, lerjord og sandet jord. Disse jordtyper er de mest almindelige i Holland. Den trives rigtig godt overalt. Er der kun én, eller er der flere arter? Der er mange forskellige arter af thuja. Der er Thuja Brabant, som du finder her bag mig. Den har en lysegrøn farve. Så er der Thuja Martin, som er lidt mørkere i farven. Og så er der Thuja Smaragd, som har en glansfuld overflade. Hvor mange planter skal jeg bruge til en flot hæk? Antallet af planter, du skal bruge til en flot thuja-hæk, varierer efter højden. Overordnet kan man sige, at man skal bruge 2 til 3 planter per meter. På hjemmeside finder du et nyttigt beregningsværktøj til at udregne antallet af planter. Hvornår er det bedst at plante? Du kan plante thujaer hele året rundt. Planter med rodklump plantes normalt om foråret og efteråret. Færdighække og planter i potter kan plantes hele året rundt. Planter med rodklump bliver plantet om foråret og efteråret. De tages derefter op af jorden i vores planteskole, indpakkes i et helt stykke stof og transporteres til kunden. En plante i potte er lidt dyrere. Det skyldes, at vi omplanter planterne med rodklump i en potte i yderligere 1 år, og at de derefter kultiveres i planteskolen i endnu 1 år, så alle rødderne fordeles i potten, så du får en modnet plante med rodklump. Og når du planter den, vil ingen rødder falde af, så du har 100% vækstgaranti. En færdig hæk er bedst, hvis du har en eksisterende hæk, som du vil udvide lidt. Eller hvis du vil have en udvokset hæk, så skal du vælge en færdig hæk. Færdighække kan også plantes hele året rundt. Skal jeg plante dem med det samme, lige efter de er blevet leveret? Når planterne bliver leveret, er det bedst at plante dem med det samme. Planterne i potter kan stå et par dage længere, fordi de vokser på jorden i vores gartneri. Det er bedst at plante planterne med rodklump inden for 2 dage. Færdighække kan også stå et par dage, da de også er dyrket på jorden i vores planteskole. Hvordan plejer man bedst planterne? Thuja er let at passe. Når vi leverer thujaen, er det vigtigt at vande den godt de første par dage og uger, afhængigt af vejret. Planten skal også gødes 1 gang om året midt på sommeren og beskæres 1 gang om året, omkring årets længste dag. Alle disse oplysninger kan også findes i vores plantevejledning, som følger med alle leverancer, der bestilles via vores hjemmeside. Kan jeg stille spørgsmål, efter jeg har købt planterne? Ja, vi tilbyder selvfølgelig dyrkningsgaranti. Det betyder, at hvis du har problemer med vores planter inden for 2 måneder efter modtagelsen, kan du skrive en e-mail eller ringe til os og sende os billeder. Så kan vi sammen finde ud af, hvordan vi løser problemet. Tak Hans. Jeg har lært meget af dig. Det er godt at høre. Du er kommet til det rette sted. Vi er det største sted i Europa, og vi vil med glæde hjælpe dig.